30 sammen i dag er den 1. december, og det betyder så, at det er første episode af min julekalender 2016. Og jeg har simpelthen trækket i juletøjet her, og det er egentlig mega fedt. Jeg har taget mine støvler på, og min nissehue på, og selve julemandsdragten på, og det er mega fedt. Og jeg sidder simpelthen herinde fra et map, jeg har downloadet, og det er et parkour map, et julemap. Og jeg tænkte, det kunne være sjovt at lave lidt parkour. Og jeg bruger texturepacken Sparks, eller hvad I kalder det, XMAX BD Craft 64 et eller andet. Og det er den til 1,8. Og så står der her, der er lige noget, lidt regler og lidt af hvert, vi lige skal kigge på først. Og det er velkommen til vores lille julemap, eller juleparkourmap, hvad det så. Du må ikke smide nogle blocks eller items. Okay, jeg er så i Game Mode 2, så det kan jeg ikke. Do not try to avoid the parkour. Jeg skal ikke prøve at undgå parkouren, og så skal jeg have det sjovt. Ja, det er nok den vigtigste regel. Og mappet der er lavet af Minecraft PG5. Jeg fandt det her på planet Minecraft, var det vist. Jo, det mener jeg. Og jeg har testet lidt. Jeg har testet den første her i en anden verden. Om selv. Jeg skal lige se, om det virkede, og det virker helt fint, fordi jeg prøvede et andet map, og det virkede ikke. Altså. Det var lidt nødvendigt. Men jeg skal lige også sige, at de her, de kommer op hver dag klokken 6, så I kan jo sidde og se dem, når I spiser morgenmad, hvis I gider det, eller et eller andet. Men jeg tænker lige, at jeg skal sove her. Nå, jeg kan så ikke sove. Time set night. Er det det? Jo, det er det. What the fuck? Ja, jeg sover lige, så har jeg spawn på den her. Og ellers tænker jeg bare, at vi skal åbne for den 1. december. Så jeg tror ikke, jeg kan gøre det her, kan det? Jo, det kan jeg godt. Ui, så falder den ned. Og det er jo som sagt et parkour-map, og jeg er ikke specielt god til parkour. I forhold til visse andre. Men jeg tænker bare, at vi skal starte. Man kan jo sige, at jeg har øvet lidt. Men ikke sådan. Jeg klarede den ikke helt. Jeg lavede den ikke helt færdig. Ej. Okay, det går altså. Det går rigtig godt indtil videre. Men der er sådan en streg midt på skærmen. Jeg tror, det er, når jeg bruger den her texture pack her. Jeg må lige se, om det er på videoen også. Det er lidt et problem, hvis det er det. Nå, vi skal lige have det her klaret. Okay. Og det blæser lidt udenfor nu, så jeg håber ikke lige, I kan høre det så meget. Og så her, og her, og her. Og hvad skal jeg så? Skal jeg op den der? Men hvad skal jeg så? Så skal jeg derop på det der. Ej, godt. Jeg er ikke faldet ned endnu. Det er da okay. Ej, nej, det var ikke godt. Er det en ender chest, det der? Lort. Nå ja, man har sådan nogle items her i sin inventory. Det er golden apples, fordi man mister jo... man mister både mad og liv. Så så man kan lige spise lidt her. Nu skal jeg lige op ad trappen, eller stigen her. Fordi at, ja. Der er ikke lige nogen plugins til, at man bare bliver teleporteret tilbage. Men det er fint nok. Som sagt, de her videoer, de kan blive faktisk rigtig lange. Ej, så klipper jeg i dem. Men de kan også... Ej, hvad? Nej! Men de kan også blive kort, hvis jeg klarer dem i første forsøg. Men så kan det godt være, at jeg prøver den igen og sådan lidt. Det må vi lige se til den tid. Wow, fuck. Men det er den 1. december. Og der er ikke lige sne ved mig endnu. Men det kommer der sikkert. Det skulle vist blive en rigtig kold jul i år. Så det er jo fint. Jeg skal lige se her. Kan jeg gøre det her nu? Og jeg har stadig mega ondt i halsen. Ondt i min hals, så det kommer jeg nok til at have hele julekalenderen igennem, hele julen. What? Nej! Nej, jeg kan ikke komme op, vel? Ej, okay, det er lidt groft, synes jeg. Det er lidt groft. Godt, så prøver vi lige igen her. Og jeg lagger, det er pisse træls, fordi det er på grund af den her texturepack, tror jeg. Oj, shit. Det er da ikke så lærende.
Jeg har en Optifine på det hele. man skal op og trykke på en knap derop. Så jeg skal ikke have de her gaps i hånden. Det er Golden Apples, fordi at så kan man ikke se mit fine juleskin. Det er rigtig nice. Jeg har også taget høretelefonerne af, eller hørebøfferne. Eller headphones, eller... De har mange navne. Sådan nogle. Hvorfor er det, jeg ikke kan klare det her? Tager det utrolig lang tid. Okay, nu har jeg simpelthen prøvet den her PK lidt mange gange. Og jeg kom faktisk helt over til... til slutningen. Men så faldt jeg ned, og det var pisse træls. Og nu faldt jeg ned igen. Eller hvad? Ja, det gjorde jeg. Den er faktisk lidt svær, end jeg troede, den er PK. Se der igen, det er ikke optimalt det her. Jeg tænker, at jeg allerede fejler så meget bare ved den første december. Jeg tør ikke tænke på den 24. mand. For satan da. Kører jeg lige der. Nu får jeg den. Okay, jeg tror, jeg får den igen her. Jeg tror godt, jeg kan tage den nu. Jeg har øvet mig en del nu, og jeg er faktisk ret tæt på det. Så man ikke, at jeg kan få den nu i det her forsøg. Det håber jeg. Det håber jeg sgu. Det var tæt på det der. Oj, shit. Okay. Jeg skal bare... Altså, det der stykke derop, det er nemt nok. Det er bare det der med... altså det her stykke, det er det sværeste, synes jeg. Fordi der hvis du, altså, det er kun lige det her, der er det sværeste. Og så når man kommer derhen, synes jeg. Så nu. Kom så! Yes, jeg fik den. Yes. Og så det her, det er også lige svært, synes jeg. Yes, mand. Kan jeg få den nu? Jeg tror jeg godt, jeg kan få den nu. Det kører godt. Det kører sgu godt. Sådan her. Nej, hvad? Den løb ikke. Nej, lad os sige, så kan man gå op her igen. Det er rigtig fedt, synes jeg, at han lavede det. Yes. Nej. Det er godt, det er ikke godt, det her. Eller jo, det er faktisk ret fedt. Så skal jeg bare op ad de her trapper her. Og så skal jeg over her. Det er nu det gælder. Hvis jeg ikke får den her nu, så bliver jeg ked af det. Nej, hvor trist. Nej, hvor det trist. Nej, det er trist. Nej, det er trist. Okay, nu er jeg simpelthen nået hertil igen. Og jeg skal lige spise nogle golden apples. Ej, jeg kan ikke... det her, det er faktisk egentlig ikke så svært, fordi at du kan egentlig ikke tabe det her. Og selvfølgelig vil det være link i beskrivelsen til, hvor du kan downloade det her map, så du selv kan prøve at spille det her. Det her glemte jeg at sige i starten, tror jeg. Og selvfølgelig vil der også komme normale videoer ud. Altså OP Prison og Gold Hunters og Vagt og alt det der. Det vil selvfølgelig også komme ud. Det er bare det her, der er den prime i julen. Så det er nogle gange, der kommer der to videoer om dagen. Altså julekalender og så en. Nej. Altså julekalender. Nej. Fald jeg mere ned. Altså julekalender og OP Prison og sådan noget på en dag. Men det synes jeg, det er okay i julen. Så bliver jeg forkælet lidt, kan man sige. Okay, nu er jeg til det sidste hop af dem her, de her gaver og de her lamper. Og nu skal jeg til at tage det her igen, det her herovre. Og nu håber jeg virkelig, at jeg får den, ellers så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, det passer ikke, det der. Det passer virkelig seriøst, ikke? Hvordan er det, jeg kan få den? Er det, fordi jeg hopper op på den her bjælte der, hva'? Nej, det er ikke godt, det her. Det er seriøst træls. Seriøst. Det er seriøst træls, det der. Seriøst. Jeg tror simpelthen, at jeg skal gøre det fra en anden vinkel den her gang. Altså, jeg tror, at man skal helt herud. Og så skal man gøre et eller andet. Jeg kommer over til herovre ved den her bjælte der. Yes! Jeg gjorde det! Yes, mand! Ej, det er godt det der, mand. Hold kæft, hvor det godt det der, mand. Yes! Endelig!
Hej, det tog sat mig også lang tid, det er, jeg tror, jeg brugte en halv time på det. Altså, det er så for kort, det er langt ned, ikke? Men seriøst, jeg tror, jeg brugte en halv time på at gøre alt det her. Ej, det er sindssygt. Shit. Tak. Okay, så kommer man simpelthen herud igen. Og der er toren. Men det kan jeg så glæde til i næste video, altså i den 2. december. Og jeg vil lige sige rigtig mange tak for at smide den her video. Og så håber jeg, at I kan lide min julekalender. Jeg har i hvert fald jeg bruger en del tid på det, især når det her har taget en halv time. Så yes. Men jeg vil bare sige rigtig mange tak for at smide, og så ses vi i næste video. Hej hej.